Næsten 3/4 af jordens overflade er dækket af vand. Og der er mange dyr, der lever ved, på eller i vandet. Og naturligvis kommer vandet til at spille en vigtig rolle i deres verden. I dag skal vi se på, hvordan dyrene bærer sig ad med at svømme. Og det kan gøres på utrolig mange måder. Vand er jo et helt andet element end luft at bevæge sig i. Det er trægt, det gør modstand, men man kan også bruge det til at sætte af imod. Og så giver det opdrift. De ender, vi lige så på filmen, er dykket ned sådan, at det rumfang vand, de fortrænger, lige netop svarer til deres egen vægt, giver en opdrift, der svarer til deres egen vægt, så de er i balance med vandet. Og så padler de. Og alle har jo set, hvordan ænderne bærer sig ad med at padle. De har 3 tæer med svømmehud imellem, som de kan spille ud og sætte af mod vandet. Og mens den ene fod sætter af mod vandet, så føres den anden fremad, foldet sammen som en paraply, så den yder mindst mulig modstand. Så skifter de rolle på den her måde. Nu er der jo også mange ænder, der dykker. Og der er mange andre vandfugle, der dykker. En skarv for eksempel. Her har vi en skarv på fiskefangst. Skarven ligger nede i vandet. Sådan her med halsen bøjet i S-fasong. Og den sætter af ved hjælp af sine svømmefødder, som hos skarven er ekstra brede i det, der er 4 tæer, som har svømmehud imellem. Og når fødderne sætter af, så giver de bevægelse til skarven. Og bevægelsen gør, at vingerne og halen kan sørge for at holde skarven neddykket under vandet. Der virker hele tiden opdrift på den, men fødderne skubber den frem gennem vandet, og den holder sig nede. Vi skal lige se på filmen, hvordan det fungerer, når skarven dykker. Det er topskarven, det her. Og vi ser, hvordan den hopper frem gennem vandet. Den skubber samtidig med bagbenene. Nu holder den op med at sætte frem med benene, og den opdriften begynder at virke, og den flyder op til overfladen. Og her ser vi tydeligt skarvens svømmefødder. Og her er et sjældent syn, en frø i fiskeperspektiv. Den ligger i overfladen. Nu bliver den skræmt, og den begynder at hoppe. Padderne har det sådan, at de klarer sig med enkle midler. Hvis frøen bliver skræmt, så begynder den at hoppe, hvad enten den er på land eller i vand. Og det virker begge steder. Frøen sætter også af mod vandet med sine brede svømmefødder. Og her ser vi et pattedyr, en kanadisk odder. Odderen er bygget som en mår med en lang, lang krop med korte ben. Og så har den en lang, kraftig hale. Den har svømmehud mellem tæerne. Og på filmen her kan vi se, hvordan den padler sig frem gennem vandet. Men samtidig slanger den kroppen og halen på en måde, der hjælper med til at drive odderen frem gennem vandet. Og det her er havodderen. Den er filmet i havet ud for Alaskas kyst, i tangmasserne et godt stykke til havs. Havodderens hale er kort, men til gengæld er dens bagfødder vældigt udviklet til brede svømmefødder. Og her ser vi, hvordan den kan bruge kroppen og bagfødderne til at drive sig frem gennem vandet. Her ligger den og ruller i overfladen. Det er karakteristisk for havørreder at ligge på den måde. De lever blandt andet af muslinger og søpindsvin, som de kan hente med op fra bunden. Og så kan de tage en sten med op og ligge på ryggen i vandoverfladen, knuse skallerne og fortære indholdet. Havørrederen tilbringer meget af sit liv i havet, men den har et fast tilholdssted på land. Og her er et dyr, som aldrig kommer på land. Et pattedyr.
Vi er taget ned langs Nordamerikas østkyst, ned til et sted på højde med Florida. Og her i en flodmunding, der finder vi disse dyr. Lamantiner, en slags søkøer, et havpattedyr helt for sig selv. Når lamantinen lever hele sit liv i vandet, er det klart, at der er mange tilpasninger til vandlivet. Og en af dem er den brede hale, som vi kan se her, og som den vifter op og ned med, og driver sig selv frem gennem vandet. En anden er forbenene, som også kan vifte den frem gennem vandet, og som den kan bruge til at gå på bunden med. Og så er lamantinens brystkasse, dens lunger, omgivet af kraftige muskler, som den kan bruge til at presse lungerne sammen med. Og på den måde kan den indstille sin vægtfylde, så den lige netop passer til det omgivende vand. Hvis den vil være nede på bunden, så kan den øge sin vægtfylde, og den kan lade lungerne udvide sig og stige op til overfladen, hvis det er det, den vil. Den indstiller simpelthen sin vægtfylde, så den passer. Da jeg så den her film, der kom jeg til at tænke på en hvalros. Og det skyldes nok, at lamantinens hoved har det samme præg som hvalrossens hoved, med den store mule foran, som den måske bruger, når den leder efter planteføde i floderne eller i havet ud for floderne. Og så er der dens luffer, dens forlemmer, som er omdannet til finner, ligesom hvalrossens, og den store plumpe krop med den brede hale her. Men hvalrossens hale ser faktisk ud på en anden måde. Hvis vi prøver lige at tegne en hvalross herop, så ender bagkroppen i to store finner. Og det er hvalrossens baglemmer, som er omdannet til luffer også. Lamantinen har ingen baglemmer. Hvis man leder ind i lamantinen, så finder man måske nogle små rester af bagben, som den antagelig ikke bruger til noget. Og det er en af de ting, der viser, at lamantinen ikke er en sæl, men et pattedyr helt for sig selv. Der er også andre forskelle i skelettet. I kraniet for eksempel, tænderne hos lamantinen ser helt anderledes ud end hos sælerne. De minder nærmest om elefanternes tænder. Og det er noget af det, der gør, at man faktisk regner lamantinerne som nærmere beslægtet med elefanterne, end med nogle andre pattedyr. Der er to ting ved lamantinens måde at svømme på, som vi kunne se lidt nærmere på. Den ene er dens måde at vifte sig frem gennem vandet på med halen. Den vifter på tværs af svømmeretningen, men sådan at halen hele tiden danner en vinkel og skubber frem mod vandet. På samme måde så vi på filmen, hvordan den bruger lufferne til at vifte sig frem gennem vandet, bare på tværs. Det er faktisk en svømmemetode, som minder meget om fiskens. Fiskehalen er også bred på den måde her, men den står lodret i vandet. Den vifter fra side til side. Så lige tager en fisken færdig her. Det er en laks. En kroglaks, en stor hanlaks, der skal op for at gyde. Sådan. Med fedtfinden her, som er karakteristisk for laksefiskene. Der er også en anden måde, hvorpå lamantinen minder om fiskene, og det er lungerne, som den bruger til at indstille sin vægtfylde med. Benfisken som laksen har en svømmeblære, og de er også i stand til at ændre luftindholdet i svømmeblæren, sådan at deres vægtfylde bliver tilpasset i vandet. De behøver ikke fremdrift for at blive nede i vandet. Faktisk er det sådan, at vores lunger og fiskens svømmeblære er den samme dannelse, og der er mange fisk, der ånder ved hjælp af svømmeblæren. Men lad os kigge på en fisk og se, hvordan de bærer sig ad med at svømme. Og her er vi taget til Mackenzie River ved sensommertid, helt op i det nordlige Nordamerika. Laksen er på vej op for at gyde på lavvandede områder, hvor bunden er den helt rigtige. De har svømmet i mange dage, langt ude fra havet.
Og her ser vi, hvordan laksen vifter sig frem gennem vandet ved hjælp af halefinnen og gatfinnen. En anden laksefisk, ørreden her, er også en kraftig og hurtig svømmer. Og her skal vi se den fange bytte. Der bliver kastet nogle små stykker kød ned til den, som den skal fange. Og vi kan se, hvor hurtigt ørreden skyder frem gennem vandet og griber sit bytte. Det er sikkert i sådan et tilfælde her en fordel for ørreden at have en svømmeblære. Den kan stå stille i vandet et stykke nede og vente på sit bytte. Prøv at lægge mærke til hajens brystfinder her, hvordan de vrider sig en lille smule hele tiden. Hajen her er en gammel og veltjent konstruktion. De så næsten lige sådan ud for 280 millioner år siden. En haj er noget helt andet end en laks. Laksen er en benfisk, ligesom de fleste andre fisk, vi spiser. Men hajerne og rokkerne for øvrigt også er bruskfisk. Tegner lige en haj her, som den vi så. En blåhaj. Hajen er konstrueret sådan, at ja, den har ingen svømmeblære. Den er faktisk, dens vægtfylde er større end vandets, så hvis den går i stå, så synker den til bunds. Og den er konstrueret sådan, at den synker til bunds på en temmelig akavet måde med halen forrest. Og det er noget af forklaringen på, at halefinnen peger skråt nedad. Når hajen vifter med den, så kommer der til at virke en kraft på hajen skråt opad. Og det er sådan, at hvis det bare var det, der skete, så ville hajen nu ende med næsen nede i sandbunden. Men her kommer brystfinderne ind i billedet, som vi så på filmen, hvor veludviklet de er, og de virker som bæreplaner. Så snart hajen er i bevægelse, så giver de opdrift. Sådan. Sådan at hajens bevægelse gennem vandet er en balance mellem forskellige kræfter. Og vi så også i begyndelsen af sekvensen med hajen her, hvordan den hele tiden regulerer opdriften ved hjælp af svømme. Ved hjælp af brystfinderne, mens den svømmer. Lad os lige se på, hvordan hajen svømmer. Vi har noget mere film af den her. Bevægelsen skaber fremdrift og opdrift. Den fører hajen hen til dens bytte. Og så hjælper den med til at få vandet til at passere hen over gællerne. Det er en blåhaj, vi ser. Blåhajen lever af hurtige fisk, makraller for eksempel. Og derfor er den selv nødt til at være hurtig. Se på denne fisk øjne. Den har to øjne, men de er delt i to dele, en øvre og en nedre del. Og så sidder de på nogle forhøjninger oven på hovedet, og det er praktisk for fisken her, som lever i overfladen. Det er en fireøjet fisk. Den er i slægt med gubierne. Den lever af insekter, som den fanger på vandoverfladen. Der er også andre svømmende dyr, der skal kunne holde udkig, selvom de er neddykket. For eksempel flodhestene her. Deres øjne sidder også på forhøjninger, på samme måde som vi så hos fireøjefisken, og ligesådan deres næsebor og deres ører.
Man kan se, hvordan de duver op og ned. De er ligevægt med vandet, når bare en lille del af hovedet rager ovenfor. Og et andet dyr, som man kommer til at tænke på, som også lever i vandoverfladen, eller svømmer i vandoverfladen, det er krokodillerne. Og her ser vi også, hvordan øjnene sidder på nogle forhøjninger oven på hovedet, ligesom næseborene. Disse her krokodiller er filmet i Luangwa River i Zambia. Og her ser vi, hvordan krokodillen svømmer. Den vifter sig frem gennem vandet som en fisk, men bruger måske mere af kroppen i en slangeagtig bevægelse. De svømmer faktisk ligesom slanger. Der er også af glimrende svømmer mange af dem. For eksempel vores egen hjemlige snog. Og de sætter af mod vandet med den flade hale. Der er nogen, der tror, det er let at løbe fra en krokodil på land. Det kan man også godt, men man skal skynde sig. Og den her optagelse er noget helt for sig selv. Prøv en gang at gætte, hvad det er. Ja, der var vist nogen, der sagde elefant. Det er en elefantko, der svømmer sammen med sine unge, og de bruger deres snabler som snorkel. Elefanter svømmer glimrende, og de skyder i en rimelig fart. De kan svømme 10 meter i minuttet. Og selvfølgelig hurtigere på land. Men vi skal tilbage til havet igen. Selvom pingvinernes gangart virker lidt klodset, så er der faktisk nogle arter, der på sydpolarlandet hvert år tilbagelægger hundredvis af kilometer til fods for at komme ind til ynglepladserne ind i landet. Men det er under vandet, at pingvinen er sit rette element. Den flyver faktisk gennem vandet. Den bruger sine vinger. Og ved hjælp af dem kan den skyde gennem vandet som et projektil. Pingvinen viser os en helt ny måde at svømme på. Indtil nu har vi set på dyr, der svømmer ved hjælp af halen, eller ved hjælp af lemmer, der er omdannet til svømmefødder. Pingvinen, den flyver frem gennem vandet. Den blev lidt for lille her, tegner lige. Så noget i denne her retning her. Men svømmefødderne og halen faktisk ikke hjælper med, når pingvinen virkelig skal skyde en god fart. Pingvinens vinger er smalle og lange. Faktisk ligesom mursejlerens vinger. Vi kan lige prøve at skitsere en mursejler her nedenunder. Samme facon på vingerne. Smalle vinger, der sker gennem luften som knivsblade. Og det er ligesom, at fugle de kan vælge at bevæge sig meget hurtigt, fungerer ved høje hastigheder eller ved lave hastigheder. Hvis vi tænker på rovfugle, ørne for eksempel, de har meget brede vinger. Og sådan nogle brede vinger, de giver meget stor bæredygtighed, men de fungerer ikke rigtig ved høje hastigheder. Hvis ørnen forsøger at flyve meget hurtigt, altså over 50 km i timen, eller op omkring de 100, så vil der danse virvler omkring vingerne, og bærekraften vil forsvinde. Ørnen vil ikke kunne fungere. Men det er jo heller ikke det, den skal bruge. Ørnen, den har brug for at kunne manøvrere under landing og start ved lave hastigheder. Det er noget andet med mursejleren her. Mursejleren kan dårligt nok lette, hvis den starter fra flad mark. Der skal være en vis hastighed af luft over vingerne, før de begynder at bære. Så normalt, der starter mursejleren ved at kaste sig ud fra et højt liggende sted, sådan at vingerne begynder at bære. Til gengæld kan de skyde en vældig fart. Når mursejlere jager, så flyver de med mellem 50 og 100 km i timen, og når de trækker, kan de komme langt op over 100 km i timen. Og her har vi, det er ikke noget tilfælde, at vingerne her ligner hinanden. Det er to fugle, der er indrettet til at bevæge sig ved høje hastigheder. Men høje hastigheder i luft og i vand er ikke det samme. 100 km i timen i luften svarer til de 20 km i timen cirka, som pingvinen den kan præstere. Lad os vende tilbage til filmen og se lidt mere på pingvinen.
betragtning af, at den er et havdyr, er Galapagos-søbjørnen uhyre adræt på land. Det går glimrende med at galopere afsted over klipperne her på lufferne. Men nu skal den ud og svømme, og vi skal se, hvordan den bærer sig ad med det. Før den dykker, skal den lige trække vejret nogle gange. Og det ser faktisk ud, som om den dykker på en indånding. Søbjørne og søløver kan dykke meget dybt, og man må antage, at når de virkelig dykker dybt, så tømmer de lungerne for luft for at undgå dykkersyge. Her ser vi, hvordan søbjørnen bærer sig ad. Den vifter sig frem ved hjælp af baglemmerne, halefinnerne, og så flyver den faktisk ved hjælp af forlufferne, som pingvinen gør det. Så den har altså kombineret to af de metoder, vi har set indtil nu. I de tropiske farvande kan vi også møde den her rokke, djævlerokken eller mantaen. Med en hærskare af sugefisk og rensefisk under sine brede vinger. Mantaen flyver også gennem vandet ved hjælp af brystfinderne, som er uhyre veludviklet her, som vi ser. Men det foregår på en lidt anden måde end hos pingvinen. De bølger den frem gennem vandet. Der er ikke noget særligt djævelsk ved dens måde at leve på. Den lever af småfisk og smådyr, som flyder ind igennem den brede mund. Det lader til, at rensefisken kan irritere den. Det er ligesom, der er noget, der kilder her. Og det giver os lejlighed til at se, hvordan mantaen fungerer som et stort, muskuløst flyvende tæppe. Og her er en sidste undervandsflyver, også en af de langsomme havskildpadder, som bevæger sig frem ved hjælp af for- og baglufferne. Herinde under land, på det lave vand, kan den ovenikøbet støde frem mod bunden. Men om lidt kan vi komme til at se nogle enkelte vingeslag, som den benytter ude på det åbne vand. De dyr, vi har set indtil nu, er alle sammen dyr, eller for de flestes vedkommende, som lever en stor del af deres tid i vandet. Det er fiskejæger, mange af dem vi har set. Og vi har lagt mærke til, hvordan de kom til at ligne hinanden. De er strømlinjeformede alle sammen, og deres finner eller luffer har mere eller mindre den samme facon. Det gælder både hajen, det gælder pingvinen og søbjørnen. Og det skyldes, at de er underkastet de samme fysiske love. Hvis man skal bevæge sig i vand, og hvis man skal nå op til de højeste hastigheder, der er muligt under vand, så er der kun én måde at udforme sig på. Og derfor er de kommet til at ligne hinanden. Men vi skal også se på nogle andre slags svømmer i dag. Lad os kigge lidt mere og se på vildrener, caribou fra Nordamerika. De tilbagelægger hvert år lange strækninger over sumpe og gennem vandløb. Og vildrenerne er glimrende svømmere. Her kan vi rigtig se, hvordan vildrenens krop arbejder i vandet. Den traver faktisk i vandet, og pelsen er fyldt af luft og hjælper med at holde den oppe. Og den har glæde af sine meget brede fødder, de er bredere end hos de øvrige hjortearter, og de hjælper antageligt til at drive den frem gennem vandet. Og de skyder en god hastighed, cirka 1 km/t. De bliver udmattet, når de svømmer, og det har mange naturfolk benyttet sig af, når de har skulle jage vildrener. De tager dem enten i vandet, eller lige når de er kommet ud af vandet. Og her har vi 100% hundesvømning. Det er en vild hundeart, en coyote, en amerikansk prærieulv. Og her ser vi, hvordan hundesvømning foregår. Man traver simpelthen gennem vandet.
Den brune bjørn her klarer sig på nogenlunde samme måde. Bjørnens forkrop og forben er vældig kraftigt udviklet. De er velegnet til at grave med eller til at flå i bark med, men de kan også bruges, når den skal svømme. De brede forlapper hjælper den frem gennem vandet, og det virker vældig effektivt. Næsten lidt for effektivt, kan man sige her. Det gælder dog om ikke at få motorstop. Faktisk er det sådan, at vi i dag deler dyrene op, de svømmende dyr, i tre grupper. Og vi har set de to første, de professionelle, kunne vi kalde dem. Dem, der lever i vandet, det meste af deres liv, eller hele deres liv i vandet. Og de er specialiserede, kan man sige. De er specielt indrettet til livet i vandet. Og så har vi set nogen, vi kunne kalde amatørerne. Dem, som lever i nærheden af vandet, og som er henvist til at kunne svømme en gang imellem i deres liv. Enten fordi de vandrer som renerne, eller som bjørnen, fordi de er til fisker. Og så er der den tredje gruppe. Det er tilskuerne, det er vores gruppe. Det er dem, der falder i vandet. Som vi siger, når man er i knibe, man er ude at svømme. Og i den situation gælder det jo om to ting. Det gælder om at holde hovedet oven vandet, indtil man kan få fast grund under fødderne igen. Og det skal vi også se et par eksempler på til sidst. Her har vi et træpindsvin, som er faldet i vandet. Nu lever træpindsvinene i områder, hvor der er temmelig sumpet. Og man må antage, at det sker temmelig tit for dem at falde i vandet. Det ser i hvert fald meget kompetent ud, det her. Og her ser vi, har vi en glimrende lejlighed til at se, hvordan hundesvømning fungerer. Hvordan man traver frem gennem vandet. Det giver både fremdrift og opdrift, indtil man når ind til den faste grund igen. Sådan. Så gælder det bare om at få pelsen tørret. Og her har vi de trætåede dovendyr. Det lever hele sit liv i træerne, hvor det kravler langsomt omkring. Men hvad nu hvis der knækker en gren? Hvad må en dovendyr så gøre? Sindig og rolig arbejder det sig ind imod bredden igen. Og det er hundesvømning igen, i dengang i slow motion, helt uden filmstriks af nogen art. Ind igennem vandhyacinterne og ind til den frelsende bred. Dovendyrene får aldrig sved på panden. Deres legemstemperatur når sjældent op over 32 grader. Og det virker. Nu hvor dovendyret har nået den tørre bred igen og skal bare trænge til at få pelsen tørret, så kan vi slutte for denne gang med de svømmende dyr.